YouTube, vi vil gerne teste den blå flamme af bøgen og den røde flamme af bøgen. Normal flamme. Ja, normal. Og det er det, vi vil vise jer i dag, så skal vi bare komme i gang. Ja. Så. Oh shit, Skal vi lige høre min, hva'? For helvede. Hvad er der? Den lugter græs i. Nej, mand. Skal vi lige se farven? Holy fuck. En fed farve, du har. Ej, hvor sej. Prøv at se den her. Det er den fedeste energidrik, jeg har set af farver. Det bliver bare ved. Ja. Jeg har på sådan en lille fucking kun lige booster. Den her. Blue. Står bare der. Den her. Og så den anden. Det er. Nej, det læser jeg. Nej, du skal bare vise. Så jeg skal lige smage. Det er første gang, jeg har smagt den her. Det er tredje gang, jeg smager den her. Fjerde gang, femte gang. Den synes jeg, I skal smage. Gå bare op i Super Best eller i Super Spar. Netto. Ja, 30 kroner. Eller et andet sted. Bare. Og hvis det er over i udlandet eller noget, hvis I ikke forstår os, så bare gå ind i Nej, det er jo godt at sige det, hvis de ikke forstår det, de tilbage. Kig i description. Yes. Der står der, hvad det er for nogen, og... Men den smager virkelig godt. Så, vi ses YouTube. Nej. Jeg glemte en ting. Når jeg har drukket det her glas, og du må ikke drikke mere, så skal vi se, om der er en bund først. Skal vi prøve at se det? Okay. Hold lidt. Nej, der kommer ikke ret meget ud af den her. Nå, hvad så? 3, 2, 1 nu. Der kommer jo ikke en skid ud. Okay, du har på nu. Man skal i hvert fald ikke bunde det her pis. Nej, det skal man ikke, så får man ondt i maven. Ja. Hvorfor skal jeg vil have det til det? Vi ses YouTube. Så hej. Hej. Vi ses. Hej.